Så gutter, velkommen til CSGO Competitive med nogle venner. Yay. Det er mig. Ja, ja. Det er også mig. Alright. Ja. Og Volle. Og Volle. Og så ja. Tik. Hvor klart så dør jeg lige i starten. Det er bare træls. Jeg har lidt... Det var så godt. Statland. Bare rolig, meget flot, så vi klarer det. Den gyldne numse. Yes. Bare man kunne B-hop. Det kan man ikke. Ja, jeg fik ham. Han er skadet 46. Hvem? Den sidste altså. I'm picking up the hostage. Han er skadet 46 af mig. Tag kniv frem, så går du hurtigt. Nej, man løber ikke særlig man løber slet ikke hurtigere. Det var ikke hurtigere, det er det samme. Det er det samme. Tag pistolen frem! Nej! Nej! Ja, mand! Det var tæt. Smut så! Ud af bedre. Ja, jeg fik assist. Og så bruger vi lige AVP. Jeg går altid... Og så vi kan se, at jeg har fået 33 kills. Køb. Ja, køb du lige AVP der. Ja, og wetline og stat. Det var sgu vist lidt lav. Fordi at jeg er bedre end dig med scout, end jeg er en din AVP til sammen. Du er bedre end mig med scout, det er 100 p. Jeg er bedre end dig med sniper bare. Altså. Nej. Du er ikke bedre end mig, mand. Det er jeg. Jeg har brugt sniper hele mit liv. Men jeg har altså en p-mus lige nu, så... Ja, jeg har en racer. Jamen, det er fordi, jeg smadrer min racer. Jeg kan godt lige sige racer. Dit racer. Man skulle næsten tro en ben, jeg... Det er fordi, en racer, den kan få sådan en hurtig send. Ja, så er det meget ligesom en raceløb. Kender I den rotor? Der skal ikke synes. Har du vidst ikke, om man ikke må synge rigtigt over for YouTube? Man skal synge sådan noget. Vidste I godt, at man ikke må... Man må ikke gøre noget ondt ved Gud. Jeg redder lige dit liv. Man ikke må hvad? Man må ikke gøre noget ondt ved Gud. Jamen, jeg kan jo ikke røre ham. Jeg fik ham igen, mand. Jeg redder dit liv, synes jeg, på en måde. Hvis jeg fik... Man kan altså ikke få en 2 gange i en runde. Vidste I godt det? Anden de har liv op hack. Nej, det vidste jeg ikke. Det burde du altså vide. Det er jo sjovt. Det er ret god info. Nå jo, hvor er jeg dum. Det er fordi, man køber altså aldrig CZ75, den er så dårlig nu. Nej, det skal du ikke. 5-7, den er bedre. Hvad er bedre? 5-7. Jeg købte bare en anden pistol. Hallo, jeg var så dum at købe sådan en MP9, fordi jeg troede det var en MP10 eller hvad det hedder. Mac 10. Ja, Mac 10. Fordi jeg har nemlig en lilla Mac 10, den troede jeg havde. Ja, det er ultraviolet, ikke? Jo. Nej, nemlig også. Køber du kun våben sådan, fordi du tror, du har skins til dem? Nej. Jamen, vi skal også lige i gang, drenge, ikke? Ja, jeg Jeg spiller dem med sådan en pigemus, sådan. Den er helt lyserød og alt din mic, ikke? Den blev bare meget bedre nu. Før var det så, at du var udenfor eller sådan noget, nu du var... Det var som om du var i en kirke. Ja, sådan noget lignende. Ej, flus, ja. Løb nu! Han kommer! Run, baby! Han kommer! West End Pepper Road. Vidste I, at jeg faktisk hedder Lotte? Nej, Anna. Du hedder Oliver, det er... Nej, jeg hedder Anna. Nej, du hedder Oliver. Det er faktisk en pige. Jeg har bare sådan noget, hvor man kan lave en stemme om på Skype. Er du hermafrodit? Nej. Også det, men... Ej, han er faktisk... Eller hun er faktisk en pige. Hvor er det ikke rigtigt, jeg har sådan noget, som man kan lave sådan en stemme om på Skype? Jo, det kan Når du mener sådan noget som det her? Nej. Nej. Så jeg har bare taget en mandestemme på. Ja. Ja, så siger vi det. Det er rigtig nok, han er søsen. Min kærester. Okay. Det er vi. Nå, hvor nu det? Hvorfor hjælper du mig? Man må ikke mobbe på. Jeg får ikke.
Ej. Jeg skal... Var det en Jeg AK, dør det nu. der? Du var mere som en AVP. Hallo, det der må man ikke, Hvem er Sparrow? tror jeg. Snittyk. Nå, Jesper. Jesper B. Ja, jeg skal lige i gang med den her pige. Jeg tror, der står Jesper W. Hallo søs, jeg har ondt i mit ben. Nu er du i en kirke igen. Jeg Altså, jeg købte en Max 7 med et uheld. En Max 7. Nå, den er sgu da mega god. Det er min udfordring. Hallo, jeg Okay, har så en... tag din normale stemme på, så tag lige din normale stemme på, hva'? Er min normalt stemme på? Ja. Hallo, jeg har en Max 7 Heaven Guard. Take it. Jeg synes, du sagde, du var en pige. Det er sgu da. Nu er jeg forvirret. Og swimming pools. Han er en hermafrodit, ikke? Ej, kom nu, mand. Hvordan? Ja. Okay, jeg hader dem, der bruger AK 100p nu. Det er det, jeg synes, der er så nubbet ved ting. De har altid et af de bedste guns, og det er bare AK, fordi den er så nubbet. Men okay, der er så fat. Jamen, han kom på siden jo. Det kan jeg ikke gå på. Nej, han kom foran dig. Så du kan lige komme på siden. Han kom foran dig. Han kom på Han siden. kom foran dig. Skal du dø? Nej, skal du? Skal du Ja. munkes? Du dræber mig bare. Okay, Dræb mig. okay. Nu. Hvad dræb mig nu? Der er... Jeg er lige- Prøv at se, I er så bange. Hallo, jeg har næsten lige haft en... Hallo, jeg har lige haft en nedkøling i 7 dage. Det har jeg haft over 100 gange. Er det rigtig Volle? Volle. Det er så galt. Han hedder Volle. Gør han? Jeg skal nok. Han siger, han ikke gider at sige sit rigtige navn. Ej, okay, han er hacker. Helt ekstrem. Ja, jeg hedder Flus. Hacker. Ja, I går. De englænder. Ja, så siger man da også hacker. Bro. Sat ind i spillet. De englænder. Hallo, hvem er Hannibal? Det ved jeg ikke, det er Ja, Hannibal. Ja, Han er inde i vores party, ham der Hannibal. Jeg var en Minecraft party. Det er sådan, vi kan spille alle sammen. Han er sgu god med VP. Han er bedre end Jesper W. Hallo? Hallo? Hvad? Kan I høre mig? Nej. Hallo, hvad med Kai? Hvordan kan det være, han ikke gad? Eller... Hej. Ja, Kai. hvad skete der? Hej. Ja, Kai. Har vi også spillet med en, der hedder Kai? Seriøst, har vi det? Jeg er sgu lige i Minecraft. Nå, ham kan jeg ikke huske. Det er ham der bliver så sur og siger, du banner for Bethlehem. Jeg tror, det er ham. Nå ja. Ellers er Nå det ja, Bolle. det kan jeg Det heller var mig, der smed ham ud på Bethlehem. Det var fordi, jeg gik ud for hegnet. Hvor er han? Skrådstræk hun dårlig. Hvad gjorde jeg? Jeg gik ind i en eller anden mærkelig menu. Hej Jesper. Hej Jesper. Hej. Skal vi ikke bytte våben? Jeg vil gerne. Altså, jeg har en redline, og det gider jeg ikke at putte. Hvad vil du have? En MP9. Det er det. Nå, jeg troede du mente skins. Du skal ikke sætte den der gun der. Og klar, vi nader bare hele lortet. Altså, jeg har en Desværre har jeg ikke. Jeg er i idrætshallen. Idrætshallen hedder det ikke bare en hal. Det hedder en swimming pool. Jeg tror, jeg flasher Altså igen. ligesom en idrætshal. Lige ved siden af. Jeg har blevet flashet mig selv. Jeg er ikke med. Okay, jeg fik ham. Du skal ikke kille. Au. Hallo, kom lige. Hallo. Han er der. Fik ham. Der skal da noget i den der... Ja, jeg fik lige en... over i den der. Han er Jeg skal bare dræbe ham. Ja, jeg fik en kill. Fuck, hvor vildt. Ja. Det er mig. Nå, jeg får lov til at beholde mig. Nej, jeg ramte dig ikke! Hvad sker der? Ej, se, der er vores politibiler. Familie Granberg. Ja, Yes. det var faktisk Volle, der fandt på det. Ja. Det er rigtig smukt af mig.
Steam-gruppen er der stadig. Jeg er faktisk med Og, i Steam-gruppen. Og Markus han har bare lagt en mærkelig video ud, hvor han spiller Batman. Er problem? Ja, yeah, du skulle have lagt det ud på din privat profil. Det har jeg også. Det har jeg også. Jeg sidder... Jeg er ved at være lidt hot nu. Han gad ikke at spille med mig i går, så ville han bare spille Batman. Det nye Men det er jo så sjovt. Det er faktisk ikke nyt, det er det første, der var lavet af Batman Arkham. Bare... Er du ikke på, at vi alle sammen køber det nye? Nej, jeg ved Vi ikke. køber Lego. Jeg gider... Vi skal købe... Hallo, vi skal købe Lego Batman. Han er ikke ved, at købe. Det skal være ikke... Barbie Dreamhouse Party. I'm a Barbie girl. Burde vi ikke næsten spille Minecraft, hvis der er en af jer, der har en server? Jo. Jeg har. Har du? Eller hacker bare derinde. Så. Jamen, du kan jo bare kigge dem. Jamen altså, jeg mener din egen. Jamen, Jamen, det er min egen. Men hvorfor kigger du dem så ikke Du har bare? fundet noget hack, hvor man ikke kan kigge dem. Nu kæft, det er løgn. Han har ikke en skid. Skyde det er. Han har ikke en skid server, det. Nå, har du? Nej, men jeg kan lave en. Det der, det er så meget hardscope. Eller, vi spiller Minecraft. Jeg kan ikke andet end at hardscope i det her spil. Kan du ikke? Jo. Nej, men altså, han sad bare sigtet ud sådan... Ej, kom nu! Jeg ved, han kan gøre det. Jamen, han er rigtig god. Jeg bliver lige 2 varm. timer senere. Ej, se, han fandt en! Hey, det er den USB, jeg lige har unboxet, den her. Seriøst? Nej, det er så din er ikke. ikke, nej, fordi din er ikke stat track. Men min P... Startrækker. med min P2000, altså. Startrækker. En startrækker, mener. Altså, I kan tjekke min inventory, ikke også? Jeg har allerede tjekket. Du har kun fået 1 kill med din pistol. nej. Jamen, jeg har fået cirka Jeg lå på, 40 kills med den VP indtil videre. Sig til, når... Og jeg fik den i går. Sig til når hvad? Jeg kan ikke høre dig, fordi ham der, han larmer med sin gun. Sig til, når runden begynder igen. Den begynder! Lige har lov til at gøre noget. Prøv at se, hvor slidt den her. Det var rigtig sjovt. Så. Fall back. Så slidt. Enemy der. Jeg synes, I er rigtig søde. Tak. Er nogen, der kan run boost? Tak. Jeg skal have boost, og jeg kan godt boost. Kom on. Run boost. Hvad fanden er one boost? Der er ingen Mener du B-hop? Det kan man ikke. Er der overhovedet nogen, der ved, hvad run boost er? Nej. Kanin Nej. Altså, mener du ringhop? Ringmuskel? Jeg fik et chok der. Det fik ham. Altså, er det ringmuskel, vi snakker om? Ja, sgu da. Jeg elsker ringmuskel. Jeg døde med din gun, volley. Seriøst. Jeg hedder Plusha. Jeg har din Lucia, så. Flusha, jeg har din gun. Desert Storm. Jamen, jeg kan ikke så godt sige, at den er meget værd. Hallo, nu dækker I mig. Det lyder jeg vil have sødt. den. Den der gun der er aimbot på den. Er der? Ja, så har bare gjort det godt. Jamen, så skal jeg jo bare skyde et skud ud i luften. Hov, jeg fik en kill. Ej, det er sindssygt det der. Fuck, du er god. Ej, okay, det er sindssygt det der, du får alle de her kills der. Nej, der. Dør. Hvad? Nevermind. Skud! Jeg så ikke, han var Det er der. tilbage til Jesper. W. Jeg stod bare og skød op i luften. Jeg synes, du er rigtig sød. Hallo? Hallo? English, please do. Du er også dansk. Bare vent til, du bliver kigget for at kigge på det sprog. Det kan man da ikke. Hvis man kunne den, ville du garanteret. Jeg er russer. Hallo, min storebror, ikke? Han reportede mig på et tidspunkt i MW3. Jeg har også reportet dig. Ja, han troede det der... Jeg bandede M3. Kæft, det er Andres. Hvad hvem var det, der han- bandede mig for troede- Zombro-serveren? Han troede det der Office Long det var et andet sprog, som man ikke kunne forstå. Så reportede han mig for det mega mange gange. De har sagt sådan... Ej. Og Roku din og siger... Og så... Ja, sådan noget. Og så reportede han mig. Så
efter det eller sådan noget, så fortalte jeg ham, at det faktisk betød, at man talte grimt. Og han er endda ældre end mig. 4 år ældre. Ja, hvis du kiggede mig for Subway-serveren i går. Hallo dig, hallo. Det var fordi, for Så det, tager du min AVP. det var for det første, fordi du mixspammede, og for det andet, fordi... Hvorfor vi... What? Du stalker mig? Hallo dig, har Nej, jeg 12 stalker dig ikke. Har med håndpistol. Prøv at se, er den ikke OP, den der? Har du min stats, Ramte den skills. Hvad er det galt med dig, Markus? Det er ikke din. Jeg unboxede den i går. Hvad er dit problem, siden du har den i stats, right? Det ved jeg ikke. Det er da bare for 39 Jeg kan kills. Det er ikke min skyld, der har fået 39 kills, vel? Og så tror du selv, du har. Nej. Du skal skyde. Nej. Skal jeg Ja, ikke? så tager den den. Nej, jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Jeg vil ikke. Jo, du vil. Er der nogen, der vil ofre en pistol til mig, tak? Nej. Ja, her. Hvor er du? Den er lort! Tag mit stat track igen. Jeg skulle lige til at tage den. This isn't the killing house anymore. Altså din. Real life. Hvor er du sød. Du er sød. Nej, du er. Nej, du er. Nej. Siger du, jeg er sød, og så siger du, jeg er ikke sød? Ja. Hvorfor? Hvem er egentlig ham der handyball? Det har jeg allerede spurgt om. Grenade out. Der er så mange, der dør. No! Throwing flashbang. Nej, der fik first kill. Eller first blood. Samme fusje. Fusje! Nej. Jeg forstår venstre! Nice. Jeg kan lide, du sagde bagfra. Bag! Jeg skal bare have min AVP igen. Det er 100. Jeg er træt. Ja. Man kan ikke engang kigge i sin inventory. Start afstemningen. Skift bane til Zombo og V3. Nå, hvorfor ikke? Ej, okay. Det er så kort, men okay. Flashbang. Ej, Tror du virkelig, man kan skifte bane i det her? Ja. Bare sådan midt i kampen, ligesom Ej, alle det er det, jeg Zombos hader gør. ved Sombro-serveren. Det er det der, nu skal vi lige skifte bane. Ja. Det er bare lige, når man er ved at blive færdig med en kamp, så skifter vi bane. Ja. Det er også nogle gange, når der kun er 3 runder tilbage. Mega irriterende. Det er du også. Flægt. Det er du. Har du nogen, jeg må få en AVP af? Nogle jeg må få en AVP Asimov af. Det var en spøgelse. Bare send mig en trade, så skal vi nok. Det var hunden. Styrelsyn. Sådan en med 6 hoveder. Jeg har faktisk en... Jeg har faktisk en lille hund, som, Jeg har 2 hunde, 2 Jeg har katte. lige en rabies. som prutter og bøvser med lyd. Jeg har 2 hunde og 2 katte. Ja, bare man ikke normalt at gøre det med lyd på. Ej, ikke små hunde. Ikke når du sådan... Det er sådan her. Ej, det er dig. Ja. Det er ikke min skyld, du har dyrket lige nu. Det er sådan noget, man bøvler. Nej, okay. Så det er nu du ikke i en kirke længere. Jeg er en kirke. Jeg spiller basketball. Nå, men nu lyder din mikrofon ikke som om den har diarré længere. Nej, det skulle da for lang tid siden, jeg lavede det her, mand. Godt. Lidt, Anna, hvorfor hjælper du mig aldrig? Anna. Den sidste er der. Tag den hostage nu. Granberg. Han kunne ikke se mig. Så tager jeg Au! hostage. Au! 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 Hallo, han hedder faktisk Pilsen, og det er faktisk et ølmand, tror jeg. Det lyder jeg faktisk. Nej, mig først. Nej, det er mit! Så er det min. De taler jo ikke dansk. Jo! Jeg er Jesper. Anna. Jesper, du skal ikke dræbe ham. Jesper. Dobbelt. Jesper. Jesper. Dobbelt Jesper. Hvorfor Undskyld fucking bøsser. Hvorfor du... Det kommer med på video. Hvorfor kommer jeg til at købe med VP? Må jeg få den for en Nova? FM? Ej, jo. Vil du have den for en scout? Hvor mange cases unboxer du i går? Nej.
Ja, To. nej, der fik alle mulige sindssyge ting. Ja, det er mig. Jeg unboxede 2. Kun! Det her, jeg fik en AVP Wetline stat track og sådan. Ja. Så er det på mig, Og der så er en unboxet. P2000 Da jeg unboxede 2, der fik jeg bare ingenting. stat track. Jeg fik bare blå Det var på. vi. Jeg har den stadig. Jeg fik en Tech 9 med Sandstorm og en Der var sandstorm. Hvorfor skal Scout være så elendig? T et eller andet auto med twist. Hallo, jeg skadede ham 90. Og jeg kan ikke huske, hvad han hedder. Det er lige meget. Halløj. Okay. Så håber jeg, der kommer sådan 2 minutters pause. Nogen, der vil hente Gør der Wetline. ikke. Fordi jeg er tørstig. Okay, der var ikke nogen, der svarede. Så får Hvad? vi den ikke. Jeg spurgte, om vi Giv mig det våben, Hannibal! Giv mig det! Giv mig det! Jeg skyder dig! Han er ikke dansker. Hvorfor hedder han så Hannibal? Ja, nok fordi han ikke er dansk navn. Det er jo Hannibal, det var ham, der Hallo, spiller Dixie Bolle, du har ikke noget julekalender. våben. Kom og tag hans våben, når han dør. Jeg tror, han er tysker. Nej. Hvorfor hedder han så Hun? What the fuck are you doing? Let's kick JW. Flusio reported for Shut up! You took my weapon. big spam. At bad language. Hvad er du? Fik me a nice move. Buff. Move. Kom, han er virkelig rusher. Det var jeg længere op update om regnbanen. Det var faktisk Og så bruger han SG. Nå, 2 sekunder, så kan jeg lige så godt få noget at drikke. Han er kommet. Og så nu dør han snart. Nej, ham. Du skal jo ikke bare overspam. Dig der, Anna. Vel. La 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 la. Jamen, Jo. Bolle, skal vi ikke til Bjergbro? Det er mig og Oliver, vi cykler til hverken gruppe midt om dagen. Så fandt Oliver så ud af det. Hallo, vil I høre noget? Vi har ferie. Counter-terrorist win. Fuck, man. Ja, det var også det, jeg tænkte. Hvad skal jeg nu lave i ferien? Cykel til Bjergbro midt om natten. Ja. Eller Hvor det bor I synes henne? jeg, det kører. Hvor bor I henne? Det vil jeg ikke sige mig, det er YouTube. Nå ja, okay. Det er nok noget med det at sige. Bare mute me, og så Ja, det hjælper nok ikke, skal du sige, skat. Ej. Det er det, jeg lige tænkte. Yes, så når man det lige til først. Hallo, vi køber Jeg prøver en at pistol bede. til mig. Tak. Hvad? Jeg hopper midt. Hvor har jeg bare sådan et lorte netløb. Vi går bare hen. Hallo, Kom, Hannibal. rush. Han gav Kom, mig rush til en spawn. gun. Rush til spawn, alle sammen. Mener du Nej, ikke? se til spawn. Ej, hvad laver du? Ja, skyd mig! Skyd mig! Jeg fik et kill. Nej, hallo, kom. Så går vi ned og camper, så når de tager hostage, så... Ja, jeg vil gerne mere dø nu. Ellers så er min clan-tag hedder Smilemore og dø. Det hedder det så ikke. Smilemore Dø. eller dø. Okay, Jesper, jeg er dog kom her. Nå, for helvede. Nu døde Jesper. Okay, du har... Nej, ikke gå helt ned, dude. Han er død. Hallo, gem dig Nej, lige du der får i ikke- midten. Du skal ikke gå helt ned, dude. Det ved Stil jeg dig godt. her. Det ved jeg godt. Jeg ved godt, jeg skal... Bare stil dig der. Jeg ved godt, jeg skal herhen. Tak. Mig godt sprog dansker. Ja. Nej, okay. Hostage kommer her. Hostage, kommer her. Hallo, den der Batman-video. Jeg kan også, jeg uploadede den på den forkerte channel. Det var vist slut. Det var... Hvad for en var det? Det var... Det der er i part 1. Nej, men hvad for en kanal var det, Adam, du kom til at gøre det på? Var det ikke Grandberg, jeg kom til det, eller hvad sagde du? Prøv at høre. Hvis vi nu bare alle sammen går ned og camper noget, så kan vi vinde. Okay. Det er det, vi gør. Ja. Og hvis vi bare alle sammen køber en god gun, så kan vi også vinde. Ja, hallo, jeg har min Mac 10 tatter. Ja, det er også den, jeg lige har købt. Ja, min Mac 10 lille våben her. Den unboxede jeg også i går, tror jeg. Nej, det var i forgårs. Det også var det for 3 dage. Jeg mener, det var 3 dage siden. Nej, det var forgårs. Ja, fordi der var jeg ikke hjemme. Det var faktisk ret, du kiggede mig for Subway, så Der kommer en! så kunne jeg unboxe lidt. Jeg kiggede der sgu ikke. Nej, det var ikke dig, det var. Der mig. Det er kun noget nums. Eller en vote. Øj, jeg troede, det var jer. Ej, seriøst. Lækker. Jeg har næsten så meget let lag. Hvem er det, der synes, de skal flash mig? Det ved jeg ikke. Jeg Læg elsker dig det. så! Tits.
Hvad for en fisk? Jamen, hvad så en fisk? Wow, han streamer! Hvad? Hvor? Hvad var det, der skød Det mig? er varul. Nej, prøv. Den ene står i den. Wow, det er uglen. Markus, du står der, du står der, du står der. Du står deroppe på det bord. Jeg står her og fucking bøsse. Nu slag du pænt, din lille tishimander. Nej, det er ikke sjovt. Nej, det var faktisk ikke sjovt, du siger sådan noget. Har du det 2 mod 2? Pølse. Det er 22. Helt stille. Find dig et sted at stå. Ej, Markus. Der er Du stille. holder på venstre, så er der for lige ud af højre. Din mic, den bliver bare så meget bedre der. Det gør de noget. Wow. Du spyr hovedet. Hvem vil ikke være dus med universet? Nice. Jeg kunne ikke lade være. Bøsse. Den er bivand. Jeg tror ikke, jeg skal drikke noget i den her runde. Burde jeg tage chancen og købe en wetline? No! Tag chancen og købe en hvad? Wetline. Altså, Nej, det var! Nej, Nej, det var en sniper. Nå jo, jeg har allerede mit våben her. Det gør mig. Nej, mor, på lige Ja. sådan et stykke. Let's get in. Vent til du dør. Hvem tog din McT, du? Stå stille her, Mark. Nej, du skal... Du glem... Skal du så komme tilbage her? Kom her! Nå, okay. Jeg gør lige Jesper, han bare brugte alle sine flashbangs på ingenting. Det var Team Flash, han brugte det på. Jeg glemte det. Nej, Godt callet. Du fik et kill. Min. Hvem fanden holder for lang? Bøsse! du lød som Kom en her, slat. kom her. Nej, kom nu camper vi. Eller Flushy, jeg tog din gun. Kom bare camper. Det var katten. Kat. Katte, du har. Jeg har en hund og en kat, selvom man ikke må. Hallo, jeg har 2 katte og 2 hunde. Og en død Ja. kanin. Og han forstår ikke, hvorfor hans mor er. Du siger det ikke. Hallo, lad mig med løbe dernede, drenge. Det er ikke mig. Gamle mand. Jamen, I ved godt, at I kan ikke nå at skyde dem. Jeg kan ikke nå at skyde dem. Ej, undskyld. Det kan jeg ikke, drenge. Idiot. Der kommer De kommer. Venstre hånd. Højre. Jeg har 8. Jalil. Jeg har 4 kommer. Sådan der. Ej, der kommer endnu en. Hallo, prøv at høre alle sammen. Jeg kunne godt have sagt, at de var døde. Jeg havde 8 her. PP. Hvad kan du? Den er lidt over din sengtid. Jeg skal være... Mener du ikke meget? Jeg skal være i seng for 4 timer. Ej, lidt over. Meget. Hvad for en dag er det i dag? Er det ikke den 22? Mandag. Ja, den 22. Ej, hallo, hvor længe må I lige være op? Den 22. Det er datoen, for jeg var dum. Hallo, i lørdags, ikke også? Det var også det, jeg spurgte om. Nej, du sagde dag. Du sagde hvilken Hallo. dag er det. Respekt. Hallo, shh. Fred. De kommer fra A-lag. Fred på jord! Okay. Hallo, jeg står kommer bag dig, Jeg er ved at rette min dur. Først, de kommer derfra. Ja, jeg er ligeglad. Jeg er ligeglad. Det er lige meget. Hvorfor står Kronberg den gyldne numse lort? Fordi jeg kan. Nu skal du ikke støjte på mere. Jamen, jeg piller ved mit ur. Nej, du piller i den næse. Kigger vi da, nu kigger vi. Eller Nej, hallo, jeg skal nok være on næste runde. Hallo, hvad hedder du nu? Anna. Nej, Han Anna! hedder Jes. jeg myrder jer alle sammen. Anna! Han hedder Jesper. Nej, han hedder faktisk Oliver, tror jeg. Ved det ikke. Anna. Ja, Anna. Nej, Oliver. Hallo, nu skal jeg lige sætte mit ur på min arm igen. Hallo, prøv at høre, hvorfor tror jeg? Hun er altså... Når du ikke op i din næse, så du kan pille den. Hallo, dude, hun er... Jesper W. er altså en pige. Ja. Hvorfor Hun det? hedder Anna. Jeg kommer lige hurtigt til at gå ud på min skrivebord. Kom Anna, nu kommer du her. Så har jeg en AVP. Så går vi ned og Han camper. er der GTA 5. Hallo, Anna, du skal aldrig spray. Ja, jeg har det til Playstation. Ja, hvem Nå, har fedt. Du skal sgu da spraye med en Negev. Hvad tror du ikke lige, den er lavet til? Ikke til at spray, ikke går. sur? Jeg skulle også lige ved. Hvis du skal have langdistance kill, skal du aldrig spray. Bedste! Stop dig der! Du skal sgu da aldrig spray, mand.
Du skal have lange Gjorde distancer. du? Nej, heller ikke vel. Du brugte 5 skud, og det alle sammen, det var lige et sekund i går. Og hvad så? Hvis du skal have Og det lange er spray. Stop nu med. Er en... Hallo, dude. Nej! Jeg Lad være mødte med alle at sammen. wait. Må du ud af kirken? Let's go. Okay. Jeg er i kirke. Vi kigger i AW. Ja, ja. Hvad? Jesper W, eller hvad siger du? Han er død. Nu kommer Bolle på. Det var en, der sagde... Nu kommer Bolle på. Hallo. Prøv at høre. Nu camper vi. Han er... Hvad, kom der en edderkop? Nej, Ja, ikke nej. rush. Ej, der kom ikke noget. Nice. Hallo, jeg tager mit ur på nu. Jeg har lige fikset det. Hallo. Så kan du komme op i det. Så kan du pisse. Du har været AK. Nej, AFK. AFK i 5 runder, mand. Kom. Nej. 5, det var 2. Eller 3. Jeg gik i gang rundt den 19. Hallo, styr med det der Russian, Anna. Russians. Det der Russian der. For the Russian. Mig? Ja. Bro. Åh, kan den ikke? Det er så japansk, men okay. Jo, det er rigtigt. Seks år helt. Og det lyder ikke sådan, det er sådan, det lyder sådan, look at energy. Det betyder... Bolle, jeg har 6 år tilbage. Nej, jeg gider ikke at sige, hvad det betyder. Og Bolle har haft 100. Okay, det er bare GG. Der kommer en her fra fønster. Nu gør jeg det igen. Hallo, der er en bounty på Oliver. Hvor klikker man? Jeg klikker Q. Hvem Rachel? Og Laser. Ikke mig. Jeg rager fandme aldrig, så I skal ikke give mig skylden. Det er nu, der rager hele tiden. Jeg kan ikke huske det. Det Vi har er sikkert Bolle. Nej, jeg kan ikke huske det. Hallo, Det er Anna. sidste gang jeg ragede, faldt Nå, jeg det er på Mikkel. min Det er Mikkel, der aldrig rager. Han sidder og spiller alle mulige rage-spil. Han rager aldrig. Kun når han klikker på de forkerte taster i sådan en keyboard-spil. Lad være. Klaver. Undskyld. Hvad fanden? Han sidder og spiller. Nå, skal vi ikke spille noget klaver? Men nu skal du keyboard. Jeg er så sød. Der kan han sidde og rage i teamvis, men når han sidder og spiller irriterende spil, så nej. Han er bare sådan... Ej, så lad dog være. Selv værd. Hvor var han overhovedet henne? Han var oppe på trappen. Ej, han var i helvede. Hallo, lige start, ikke også? Så går det godt for os. Det der, det så jeg godt. Nice kill, mand. Det siger du bare 10 minutter efter. Hallo, han hoppede op, ikke? Så skød han sådan en no-scope, og så fik han headshot. Aimbot hacker. Nej. Okay, og matchen her har taget 33 minutter. Ja, jeg kigger. Ej, det var med no-scope, så ved de sgu da, du hacker. Hvorfor har du taget pilsen også? Du skal have taget min AVP. Nej, du skulle tage min. Min er wetline med StatTrack. Hvad for en vil han Og nok? Redline sutter. Nej! Asimov er godt. Asimov fra The Wind. Nej! Også og jeg håber... Han er skadet til 73. Hallo, har I votet ja på de der explosion camos? Det er så nice. Inde på Steam Workshop. Good job. Det må jeg måske ikke se. You're so fucking sick, man! Yes, jeg fik en case! Markus, vil du give mig den? Yes. Nej. Hello, what's up? Tell me how you doing. Nå, men jeg tror, det var alt for denne her episode. Hvad? Det var kun mig, der fik en case. Så jeg tænker How you bare... mean? God damn it, how you doing? What do you mean? I will show you how to shoot dick, man. Hallo, gutter! Sig farvel til YouTube. Hvad med Hej, YouTube!